God aften Danmark. Vi har for nylig modtaget mange klager. Det har åbnet vores øjne op for et nyt problem. Mange børn og unge især er trætte af dårlig hygiejne på deres skoler. Det er blandt andet toilettet og andre unge, der har så dårlig hygiejne, at det forstyrrer undervisning og de resterende elever får hovedpine. Det kan i nogle tilfælde være så voldsomt, at elever simpelthen stopper med at fremhæve til undervisningen. Vi vil løse det. Vi har forsket i området de seneste par år. Forskeren Jens Mulvap, som er meget anerkendt, siger: lugte er et kæmpe problem i skoler. Vi har bevist, at elever i dårligt undervisningsmiljø får 23% dårligere karakterer end dem i klasser med god hygiejne. Fraværet i de gode er markant mindre, og de unge i de renlige klasser er generelt gladere. For at oplyse alvoren af sagen, har vi valgt at tage et uddrag af en af vores klagebrev og fremføre beviser for, at dette er et meget kritisk problem. Afsenderen ønsker at være anonym. Hej herr Hest. Jeg er yderst oprevet over, at toiletterne på min skole er så ulækre. Det er forstyrrende at skulle vente på at gå på toilettet, til man kommer hjem. Heller ikke i klassen kan jeg slippe for de oprivende lugte. Der går en person i min klasse, som lugter ligesom et dødt, råddent stinkdyr. Det giver kvalme, hovedpine og tab af fokus. Resten af klassen er også påvirket af de klamme omstændigheder. Kan vi ikke nok få en lov om, at man skal gå i bad hver dag? Vi vil løse det. Dette er et af de mange breve, vi har fået, og det skal løses nu. Vi som parti vil derfor fremsætte et lovforslag om, at der skal være ordentlige toiletter og mere fokus på hygiejne blandt elever. Hvis vores lovforslag kommer igennem, vil det være grundlag for bortvisning at have dårlig hygiejne. Hvis man får 3 advarsler, vil bortvisning være en reel mulighed for skolen. Jeg lover jer, at dette problem vil blive løst. Vi skal løse det. For fremtidens unge, jeres børn og Danmark. Oh yeah!